Tino helt i offentlig. Vi har set så mange julemænd. Ved du hvad vi skal prøve? Vi skal hen og købe lodder. Ja, vi skal hen. Det har jeg sagt til Jacob, vi skal hen og have lodder. Ja, men så lad os prøve at jagte det æble der. Nu skal du så kigge ind af alle vinduer, hvor der er æbler henne. Er der vafler her? Er det ikke det? Det er æblerne. Mm.